Wangatukummeq qaavigaq quyanaqqulermik ikitsiniggamut aggiquneqarramagama ullutsinni inuit ikitsuinnangiin qulleq ulluinnarni atorneqartoq takoqqagaan uatukummeqaavigaq qaanarmiut oqaluttuuleraluarpunga uatukummeqaavigaq quyanaqullermi ikitsini. Jeg hedder Tukumme Qaviaq, og jeg siger mange tak for, at I har inviteret mig her til at tænde den grønlandske lampe. Det er meget få, der har set lampen blive brugt. Men jeg kommer fra Qaanaaq, og jeg har boet ved mine bedsteforældre i en kort periode for at hjælpe dem. Og der havde vi den grønlandske lampe som en dagligdags ting. Der var ingen butik, og det var kun os, der boede der. Så det eneste, vi havde, det var petroleum og sælspæk. Olie, der var lavet af sælspæk. Og det var den lampe, som vi brugte i hverdagen. Så siden jeg var barn, har vi også altid haft den her grønlandske olielampe med, som for en sikkerheds skyld. Og jeg har også altid været vant til at se min mor tænde for olielampen i butikken. Og når hun sad udenfor og bankede frossen sælspæk, så plejer hun også at have olielampen tændt. Og da jeg så blev lidt ældre og var ung, der lærte jeg, hvordan man selv skulle tænde den her lampe op. Hvad man skal bruge, hvordan man skal bruge den, og lave det hele selv. Hvordan man kan lede efter de forskellige redskaber. For eksempel de her grene, som vi kan finde ude for, eller for eksempel fra drivtømmer. Det er noget, jeg altid leder efter, for at kunne bruge det til at tænde lampen. I Qaanaaq-området, der blev den her olielampe stadigvæk brugt omkring 60'erne. Men her i Vestgrønland, der var den brugt indtil omkring 40'erne, 50'erne. Det var først i omkring 1940 her i Nuuk, da petroleum kom til landet, at man ikke rigtig brugte olielampen længere. Så alle redskaberne, alt hvad der bliver brugt her, kommer fra vores land, er lokalt. Så den her lampe giver lys, den kan give varme, og man kan også bruge flammen til at lave mad. Så den her lampe, den spreder varme. Den spreder lys. Og den kan også mætte en, fordi at man kan bruge den til madlavning. Taannaqulleq inuit katersuuffigisimavaat. Den her lampe er en mennesker har samles omkring. Den har samlet folk. Det er en, man har samlet omkring sammen med sin nære, sin familie, sine venner. Og så har man på den måde kunne give dem varme, nærvær og lys.
Dengang det kun var olielampen, man brugte, der havde vi alle sammen brug for hjælp. Altså vi havde alle sammen brug for den her olielampe. Vi kunne ikke fungere uden olielampen. Og det var også en, der fik en til at føle sig som en del af samfundet. Folk, de samles om den. Man var sammen. Man var fælles om noget. Man sad tæt sammen. Og man følte et fællesskab. Så når den her lampe er tændt, så skaber den fred, tryghed, og den viser, at der er plads til alle. At man ikke skal leve et liv i hast. At man skal kunne nå at føle, at man følger med, og at alle er noget værd. Så det er et lys, der har stor betydning. Fordi den giver nærvær, fællesskab. Og så håber jeg, at I her, der er til stede nu, vil huske lyset, der er tændt. Føle nærværet. Lytte til hinanden. At I vil bruge de her dage på en god måde. Og til at slutte af ved at synge en sang for jer, som med det her redskab, der er kommet fra Nunavut og Taranak. Det er os, der er meget tæt på hinanden. Vi bor tæt på hinanden. Vores forfædre har været meget tæt på hinanden. Selv i 1960 kom de og besøgte os. Så derfor har den her grønlandske tromme en rigtig stor historie og betydning. Og det er også, trommen har også en stor betydning for os fra Qaanaaq. Den her er bare en lille kort sang. Men os, der spiller, eller der bruger den her tromme, der plejer vi at sige, at den grønlandske tromme kan bruges til for eksempel at skabe bedre venskaber blandt børn, til at modkæmpe mobning, gør at børnene kan føle sig trygge, og at de på en god måde kan komme videre, at de ikke skal skades af noget ondt udefra. Ya yang ui, abavi, abavi. Ya yang ui, abavi, abavi. Ya yang ui, abavi, abavi. Meqana kamagitu sabugun. Ya yang ui, abavi, abavi. Ya yang ui, abavi, abavi. Irikakpisiuk. Naswataniachi, nyakataniachi. Ya yang ui, abavi, abavi. Ya yang ui, abavi, abavi. We.
Quyanaq. Unaqamitilaaриарлу. Yes. Tukummeqaavigamut quyanaruyussua oqaatsinut. Vi siger tusind tak til Tukummeqaaviaq for nogle gode ord, og tusind tak for at give os lys på den måde og starte det her arrangement. Og når vi er færdige, så vil Tukummeq komme igen for at slukke lyset. Hej igen alle sammen, jeg hedder Gatsi Kleist. Og jeg skal være concierge på det her arrangement. Sinerissameersut amnunamni allaneersut periarfissaqarnia sammata malinnaanissaminnut. Så som jeg allerede har nævnt, så vil der være livestream på Barisas og Socialstyrelsens YouTube-kanaler på henholdsvis dansk og grønlandsk. Så vi skal holde det her seminar med titlen Ramani 2024, som er titlen. Og det er strategi for forebyggelse af selvmord. Og det er den, der skal sætte rammerne for det kommende arbejde. I sidder her fra hele kysten, fra hele Grønland. Og vi har glædet os til, at I skulle komme her. Der er også rigtig mange forebyggelsesinstruktører, som for første gang også alle sammen er samlet her. Og det glæder vi os også virkelig over. At I er samlet her betyder rigtig meget. Fordi det her program er lavet på baggrund af jer, ud fra jer og ud fra hvad der er behov for. Jeres arbejde, det I brænder for at lave, det I kæmper for, det er det vi er her for sammen og skal tale om 3 dage nu. Vi ved, at I har masser af styrker, og vi ved, at det arbejde I laver er meget betydningsfuldt. Det er noget I kæmper for, og det er noget I prøver at sætte rammerne for at kunne løfte samfundet på en bedre måde. Og det er med den ånd, at vi skal prøve at komme videre fra, hvor vi står i dag, de næste 3 dage. Og der håber vi i den forbindelse vil være med til at give jeres syn på tingene, give jeres meninger og være med i dialog. Så det er meget kort forklaret formålet med det her seminar. Så de første, der lige skal byde jer velkommen, som vi skal høre, det er fra Barisa. Helene Lynge Møller vil være den næste, der lige byder jer velkommen. Og så derefter vil det være Nala Gersuiso. Men først skal vi lige høre fra Helene. Værsgo. Nipakan. Nipappa. Dohan. Gasopfraune. Ja. Kære alle sammen. Velkommen til Ramani 2024, hvor vi samles med et fælles formål, hvilket er at styrke indsatsen for selvmordsforebyggelse og sikre, at ingen skal stå alene i mødet med livets svære øjeblikke. Det er med rigtig stor ære, at jeg står her i dag og indleder en 3-dages konference, der ikke blot handler om ord, men handler om handlinger
og samarbejde og de bånd, som vi skaber sammen. Denne konference samler fagfolk på tværs af organisationer for at skabe et forum for udveksling af viden og erfaringer samt sikre implementering af Ramani, som er strategien for selvmordsforebyggelse. Selvmord er en udfordring, der berører os alle, på tværs af alder, baggrund og geografi. Vi ved, at bag hver en statistik er et menneske, en historie og et netværk af pårørende og venner, som alle er påvirket. Det er netop derfor, vi er her i dag. For at forstå, udveksle viden, styrke vores redskaber, så vi sammen kan skabe trygge, støttende omgivelser for dem, som har brug for det. Selvmord er meget komplekst, og derfor må vi også huske, at selvmordsforebyggelse sker på tværs af vores allesammens arbejde. Når vi fremmer sundhed, når vi skaber aktive fællesskaber, når vi støtter unge i deres fritidsaktiviteter eller dyrker sport og kultur, så arbejder vi også selvmordsforebyggende. Hver gang vi fremmer samhørighed, giver håb og understøtter følelsen af at høre til, så bygger vi et fundament, der kan være med til at redde liv. I dag er vi samlet her, og vi har samlet eksperter, fagfolk og mennesker med personlige erfaringer. Jeres tilstedeværelse her understreger et fælles engagement i at løfte den meget vigtige opgave om selvmordsforebyggelse. Lad os bruge disse dage sammen til at lytte, til at lære og skabe en platform for fremtidige samarbejder. Vi har alle en rolle at spille, ikke kun som fagfolk, men som medmennesker, der kan møde hinanden med åbenhed og forståelse. Sammen kan vi bryde tabuet, vi kan fjerne skammen, og vi kan bringe støtte frem i lyset, hvor den hører hjemme. Tusind tak, fordi at I alle sammen er her, og I er med til at gøre en forskel. Med det vil jeg give ordet videre til Aqarwa B.E.'et, Narik Gersøser for børn, unge, uddannelse, kultur, idræt og kirke. Dagen. Ja, nipeqarpa. Tigimmiinariku ingilila. Velkommen til jer alle sammen. Der er så mange, jeg kan genkende. Der er rigtig mange fra Narsaq. Så den her strategi, Ramani, er i gang sat og startet som en forebyggelse af selvmord. Måske også fordi, at man har vurderet, at skulle tale om ting og skulle italesætte ting og forebygge selvmord er en svær ting. Så derfor har man brug for en større og mere omfattende strategi. Når vi taler forebyggelse af selvmord, så er der mange, som deltager i det her forebyggende arbejde, der selv har haft selvmord til den på livet. Og noget af det, vi har manglet, når vi i gang sætter strategier, så har en udfordring været, at det ikke kommer langt nok ud. At arbejdet ikke bliver spredt nok. Der har kørt forskellige forebyggende ting, for eksempel nogle folder og brochurer, der er blevet lavet med info. Men vi mangler stadig en strategi, der kan komme længere ud. Så det er derfor, at vi er så mange forskellige samlet i dag. Og noget af det, jeg også gerne vil nævne, der er meget vigtigt, at man måske endda også skal gå ind og kigge på noget af det, borgerne de laver i fritiden af fritidsinteresser. Hvis ikke man møder folk, hvor det er, hvis ikke man kommer hen til dem, så kan man heller ikke forvente, at de vil deltage i det forebyggende arbejde.
Der er blevet brugt rigtig mange penge på det her arbejde gennem årene. Der bliver brugt mange penge på at styrke det forebyggende arbejde. Men hvordan kan vi få borgerne med? Det er det, vi har manglet. Da Dusanga startede, fandt vi ud af, at der er rigtig mange voksne, unge og børn, der er ensomme. Og nu har vi nogle tal på det. Hvordan er det, vi kan få dem med? Hvordan er det, vi kan få dem på banen med at komme med ind i diskussionen? Hvordan kan vi give dem en stemme? Når jeg for eksempel åbner Facebook, så ser jeg mange, der dyrker sport, mange, der går foran med at leve en sundere livsstil. Måske har vi ikke været så gode til at vise, at det allersundeste, det er at kunne sige sin mening, at kunne tale om tingene i skoler, uddannelsessteder, måske også på arbejdspladser. Der mener jeg, en del af det også er at skulle ændre kulturen på de steder. Og der har vi blandt andet rigtig stor brug af dem, der kommer fra de mindre steder, fra bygderne. Vi ved, at der sidder rigtig mange i bygderne og er ensomme, og måske er sådan lidt bliver undertrykt. Altså, de må ikke sige, hvis der er sket noget, at man beskytter hinanden. Så endda er det blevet en kultur med hensyn til seksuelle overgreb på børn, med at vi måske beskytter hinanden. Og det har jeg kæmpet for, og jeg har også taget konsekvenserne for den kamp, jeg har taget op. Og en meget stor diskussion startede. Men hvis ikke vi påtaler det, eller hvis ikke vi påpeger, at det er altså en del af kulturen, det er noget, der sker, og hvordan kan vi ændre det? Hvis ikke man snakker om det, så vil der ikke ske noget. Så derfor er det så vigtigt, ikke kun selvfølgelig med det økonomiske, men at man italesætter ting. En af de ting, jeg har lagt mærke til som naalakkersuisuk for børn og unge, det er blandt andet for eksempel Mio har ofte påtalt det her med, at forældre skal styrkes i deres forældrerolle. De skal hjælpes til at blive bedre forældre, og de mangler redskaber til det. Så det er blandt andet noget, vi har behov for. Og det er jo noget, der er svært for alle. Hvordan ved man, hvad en god forældre er? Og på den anden side også, hvordan ved man, at man lever et godt liv? Det vil være forskelligt for os alle sammen. Og jeg har også nævnt en anden tale, jeg har holdt. Det handler godt nok om noget andet, men vi kom ind i en skole på Island, og så kom skolelærerne og bød os velkommen. Og så var der en, der spurgte, hvad er vigtigt for jer her i klassen? Og der blev der nævnt, at vi skal ikke give op. Vi skal kæmpe for vores land, og vi skal kæmpe for os selv. Så de nævnte ikke andre, de nævnte sig selv. Og da vi kom over i en anden klasse, der spurgte vi på den samme måde.
Og der tænkte jeg, at det kunne være interessant, når jeg kom tilbage til Grønland hjem igen, og spørge klasserne på samme måde og høre, hvor mange forskellige svar man fik. Vi bliver nødt til også at stå op for det, ikke bare holde tilbage. Vi bliver nødt til at se vores egne styrker. Nu har jeg været politiker i over 20 år. Og hver gang der er en diskussion eller noget, alt er dårligt, det hele går dårligt. Hvis man har det som i sit liv, alt er dårligt, så er det bare så tungt. Der vil altid være nogen, der kæmper imod det, man laver. Men det er også synd nogle gange at blive en del af andres arbejde. Ikke kun kæmpe imod hinanden. Så uden at gå for meget i dybden, så er noget af det, jeg synes, der er vigtigt som nærlæggersøgsok, det er, at de her strategier kommer ud blandt borgerne, ud i samfundet. At de tilskynder dem til at deltage. Lige pludselig, så skal de nok komme mere med, fordi selvmord er en kæmpe del af samfundet. Så målet vil være, at man kan gøre noget, og man kan snakke om tingene, før der sker nogle ting, og ikke først, når der er sket et selvmord. Så når vi går herfra, og vi også kommer hjem, så er det også noget, man skal snakke om. Det her selvmordsstrategi er ikke kun noget, man skal kæmpe for eller arbejde med i sit arbejde. Det er noget, man også skal gå videre med derhjemme i samfundet. Vi kan også se fra Mios undersøgelser, der har jeg også lagt mærke til, at i de her strategier, der er kommunerne ikke særlig tydelige. Hvis ikke alle de vigtige er med i det her arbejde, de vigtige instanser, så vil vi ikke længere måske arbejde sammen, men i stedet for at komme til at arbejde mod hinanden. Så det er så vigtigt, at vi arbejder sammen. Så det er noget af det, I skal arbejde på her de næste par dage. Så vi er her ikke for sjov. Jeg skal til møde snart, så hvis I ikke ser mig så meget de næste par dage, så er det ikke, fordi jeg er ligeglad med det arbejde, I laver her. Men når jeg har mulighed, så skal jeg nok komme her. Og Baris er dem, der står for det her. Jeg skal nok, jeg ved, Baris vil holde mig informeret omkring det. Men nu kaster jeg bolden over til jer, så arbejdet jeres. Og tak fordi I er her, og tak til Baris for at lave det her store arbejde. Mange tak til Aqalluaq, naalakkersuisuq for børn, unge og familier, samt uddannelse, kultur, idræt og kirke. Og tusind tak, fordi at du er kommet her, og det er vigtigt for dig at sige noget her, selvom vi ved, at du har travlt. Og vi siger også tak til Helene fra Barisa for hendes ord. Vi ved, at der er rigtig mange af jer her, der kommer fra kysten. Og som jeg også nævnte i starten, så er der tolkning, dansk-grønlandsk. Men vi har også nogle fra Nunavut, så derfor så er der også engelsk tolkning. Og de vil være her for at dele noget af deres viden og deres arbejde med os.
Jeg har lige nogle ting, inden også vi går i gang med programmet, som jeg vil nævne. Vi ved, at når man taler om forebyggelse af selvmord, er nogle af de emner, man kan komme ind på, nogle gange meget hårde og svære, fordi at mange af os har selvmord ind på livet. Så derfor er det også vigtigt for os, at vi kan være her og føle os trygge. Og hvis der er nogen, der får behov for en lige at tage en snak, så har vi nogen, der står klar. Så de vil stå i nærheden af dørene, og de vil have den samme navneskilt som den her, men bare med orange. Og I vil måske også lægge mærke til, at dem, der står med det her orange navneskilt, måske vil holde øje med jer. Det er bare for at se, om alle er okay. Så I kan altid også selv lige henvende jer. Og vi har nogle rum, der står klar om bagved, hvor man kan gå ind lige og snakke i fred og ro. Men vi skal også lige sige, at den samtale er ikke en behandlingssamtale, men er en støttende og lyttende samtale, så man lige kan få det svære ud. Men det er selvfølgelig ikke behandlingssamtaler. Hvis man har brug for mere end det, så er der dosanger, man kan ringe til, man kan sms'e, og man kan chatte på deres hjemmeside. Og der vil vi også sørge for at have de numre og muligheder stående tydeligt og klart. Hvis ikke I har fået adgang til internettet, så står der en QR-kode herovre på skærmen. Og der kan I tage et billede og på den måde få adgang til internettet. Vi skal nogle gange i løbet af konferencen her få brug for internettet. Hvis I tager billeder af QR-koden, som er på de store søjler, så vil I også kunne se, hvem det er, der skal fremlægge navne, billeder og andet info. Så vil vi gå videre med at forklare programmet. Så programmet for i dag ser sådan her ud. Først så havde vi det kulturelle indslag og velkomst. Og når vi er færdige med det, så skal I have en introduktion ved det bord, I sidder ved. Og der skal jeg nok fortælle jer senere præcis, hvordan det skal foregå. Vi skal også igennem forskellige temaer. Vi skal igennem 4 forskellige temaer, og temaet i dag, vi skal igennem, den hedder viden og forståelse. Når vi har haft den her introduktion ved bordene, så vil der også være nogle gruppedialoger, og de der gruppedialoger, de vil foregå ved hvert bord. Og den første gruppedialog, den har temaet vores styrker og værdier. Og det vil vi også forklare nærmere, når vi kommer til det. Fra 11.30 til 12.30, der vil vi på øverste etage have frokost. Og det vil være en buffet. Efter frokost, så vil vi kort fortsætte gruppedialogen, som vi skal starte her til formiddag. Og det vil være en overgang til det, vi skal ind på i eftermiddag. Og der vil vi blandt andet have nogle ekspertoplæg. Og så, når der er kaffepause, så vil det være herude i gangen, der vil være det. Men når I har gruppearbejde eller gruppedialoger, så er I også velkommen til fælles at aftale jeres pauser. Vi er meget interesserede i jeres idéer og tanker. Vi har lagt nogle post-its på hver bord, og når I har det, de gule post-its, eller lyserød og blå, de forskellige farver, der kan I skrive blandt andet jeres spørgsmål, og så vil de blive samlet ind af Barisa.
Vi vil meget gerne have alt til det videre arbejde. Så er der, når vi har været i gang med introduktionen, og så har vi haft frokost, og så er der gruppearbejde, og så skal der være ekspertoplæg. Og ekspertoplæggene vil være todelt her i eftermiddag. En før eftermiddagens kaffepause og en bagefter. Så nu vil vi køre introduktionen ved bordene, og den vil være lidt anderledes. Vi vil gøre på den måde, at I skal besvare et spørgsmål, og det er et spørgsmål, men den har 3 svar. Så I må gerne tage 3 papirer klar. Og når vi har sagt spørgsmålet, så får I et par minutter til at besvare den. Når I har besvaret den, eller først når I har besvaret spørgsmålet, så skal I starte med at præsentere jer med jeres navn, baggrund, hvor I er fra. Og så det, som I har skrevet som svar, de 3 svar, I har givet til det ene spørgsmål, skal I også fremlægge til de andre ved bordet. Så det spørgsmål, I skal besvare, det er, hvad er 3 årsager til, at det er vigtigt for mig personligt at arbejde med selvmordsforebyggelse? Så det er det spørgsmål, I skal komme med 3 svar på. Jeg gentager, hvad er 3 årsager til, at det er vigtigt for mig personligt at arbejde med selvmordsforebyggelse? minut til. I får lige 5 minutter.
Kingilliit utaqqiraaraariarliisor naamassiliivissit aallarteqqissuutaava. Det ser ud til, at de fleste er ved at være færdige, men vi venter lige på de sidste, inden vi går videre. Takisinnasak marilligit nerrivit amerlanerpaartaat ulikkaaqappu. Så vidt jeg kan se, så er de fleste borde fuldt bemandet. Men der er nogle borde, hvor jeg kan se, at I kun er nogle få, der sidder. Så hvis der er nogen, der kun sidder 2 ved et bord, kan I måske rykke over ved et bord, hvor der er 4, så I bliver 6. Så kan vi få fyldt alle bordene. Så hvis I lige vil rykke lidt rundt, så alle bordene kan blive fyldt godt op. Så nu skal I introducere jer selv. Det er de her ting, vi har skrevet, I gerne må nævne. Altså jeres navn, jeres arbejde, altså stilling, funktion, jobtitel. Og så når I har præsenteret jer med de informationer, så må I gerne dele jeres 3 årsager, eller de 3 svar, I har skrevet ned på post-its. Værsgo.
Hajulla iduatsiva. Ujameran perniarlugu. Ia. Amsusona ujamer uminaqattaaram. Assut. Ida sungiullugit na uwa amtaamaapung. Ugitin espresso maatilernikum espresso maskenta kaffelaatituuna vittaram kaffilier atissaarlug. Siwa toqaqaagu. Ammarigu. Ja.
Dansunan. Okay. Okay. Okay, eqqaasinnaaqaramtaani. Ha? Minutsit marleqaangipat aallarteqqissugut. Vi fortsætter efter 2 minutter. Eller I får lige 2 minutter mere.
Hallo, neriuppunga. Tamas idisariterersimassasisi taamaangippat nangeqqiraarsinnaagimaasus eqimattakkaarnerm aallart suleqatigin aallarteqqippat. Jeg håber, at I har interesseret jer selv nu, men hvis ikke, så kan I gøre det, når I kommer på gruppearbejde. Og jeg vil lige gå rundt for at se, hvad jeg har skrevet. Det kan være, du kan starte i Møllerlange. Kan du dele med os om, hvad du har skrevet? Tässä imminterunnisam pinaversaartitsinam suliaqarm. Så spørgsmålet, det var det med de 3 årsager til, det er vigtigt for mig personligt at arbejde med selvmordsforebyggelse. I forbindelse med mit arbejde, så når jeg arbejder med klienter, så har det altid været vigtigt for mig med stærke familier. Altså familier, eller dem, de kommende forældre, at man giver dem et godt fundament, at man bygger dem op fra starten, giver dem nogle gode styrker og redskaber til at være gode forældre. Det er noget, der altid har været vigtigt for mig, at man sætter det vigtigt. Men også at føle et medansvar i samfundet. At vores børn, der vokser op, også føler, at de har et medansvar i samfundet. Og så sådan kort for det tredje, eller den tredje årsag. Den minder meget om de 2 andre ting, jeg har nævnt. Men at man har et medansvar i samfundet, og at man kan se ens egne styrker, at man kan se, at man har et værd i samfundet, og man har en stemme. Hvad var det nu, jeg sagde til dig, at vi skal bygge børnene op på en stærk måde, give dem styrker, så de også altid føler, at de har redskaberne til at kunne rejse op igen, hvis de skulle falde. Og det arbejde, det skal starte et sted, og det vil forældrene. Så derfor så tænker jeg også, at det ligger i, at man skal styrke forældrene, for at de kan hjælpe med at styrke den næste generation af deres børn. Vi siger tak til Ivalu, fordi du vil dele med os. Måske er der nogle andre, nogle af de unge. Leo, vil du dele med os? Hvis du vil læse de 3 årsager, du har skrevet ned. Jeg har skrevet 3 meget korte ting, uden at gå alt for meget i dybden. At man kommer ud med sin mening, siger sin mening. Og for det andet, at jeg gør det for de unge. Og for det tredje, fordi jeg gør det, fordi at de unge, der begår selvmord her i landet, er alt for mange. Så det er de 3 årsager til, at jeg er her i dag. Så går jeg herover. Der er en, der sidder og skriver. Hvad hedder du? Jeg hedder Maria. Marina. Marina, vil du også dele, hvad du har skrevet af de 3 grunde? Emma ona oqaatigalluanarsinaa pingaaritraam iqqasaa'ataak pillugu nalingilar asaneqartu ilalalangullu kisiam kanginarsaanginnissa. Så noget af det, jeg har skrevet, der er vigtigt, det er, at man ikke skal nedgøre hinanden. Det kan være svært for nogen, hvis de har noget, de gerne vil sige, men så bliver de nedgjort i stedet for. Og der kan man så få følelsen af, at den eneste løsning, det er at begå selvmord. Jeg har selv oplevet at blive ramt af selvmordstanker, da jeg var ung, selvom jeg er vokset op med nogle gode forældre. Så det er så vigtigt
det her med at skulle lytte til hinanden. Og desværre så hører vi tit folk, der har begået selvmord. Og der er det vigtigt, at vi ikke siger, typisk, nu er der en ny. Det er vigtigt, at vi kan ændre debatten. Selvfølgelig så er det altid meget ærgerligt og en skam, når der har været et selvmord. Tak til Marina. Og måske kan vi høre en sidste. Hvis nogen gerne vil dele deres 3 grunde, så kan I række hånden op. Og Risiak vil gerne dele hans grunde med os. Jeg har skrevet det her med grund til, jeg arbejder med selvmordsforebyggelse, er, at jeg ikke ønsker, at andre skal opleve det, som jeg selv har oplevet. Fordi man oplever en stor magtesløshed. Så derfor så kunne jeg godt tænke mig at arbejde på, at man kan tale mere om det. En anden årsag til det er for at gøre noget, at man ikke først gør noget for sent. Tak til alle, der vil dele med os, hvad de har skrevet. Nu skal I tage de 3 grunde, I har skrevet ned, og vælge en af dem, som I vil give videre til Barisa, og så vil Nanna og Elisabeth samle dem sammen. Så I skal lige tænke over, hvilken af de 3 grunde eller årsager, I har skrevet ned, som I gerne vil give videre til Barisa. Så rundt tamam pingaritaqararuarput kisia kissaatigississinni alle grunde, eller de 3 grunde, I har skrevet ned, er selvfølgelig alle sammen meget vigtige. Men hvis I kan vælge en af dem, som I vil give videre, kunne det være godt.
Soorlumi katersorneqartamakkersimalersit. Det ser ud til, at de er ved at være færdige med at samle sedlerne ind. Og tusind tak for, at I vil dele jeres tanker på den måde. Og vi vil køre lidt på samme måde de næste par dage. Inden gruppedialogen, så vil jeg lige nævne for jer, at vi har hængt nogle papirer op på væggen. Hvis I gerne lige vil vende jeres tanker mod noget andet, så kan I gå over på væggen, der er farver, og der kan I farvelægge den her store plakat, der hænger, hvis I gerne lige vil vende tankerne mod noget andet. Og så på den derude, hvor I blev registreret ved ankomst på den anden side, der vil der også hænge nogle ting, som I kan gå og kigge på. Jeg vil også lige nævne, at vi har hængt det her papir, deltagelsens kunst, ved hver bord. Så når I går i gang med jeres gruppedialog, der kan I bruge den her til at sætte rammerne for jeres dialog. Altså som det første, vær åben og nysgerrig. Vær åben for at høre andres meninger og andre meninger, der måske er anderledes end dine egne. Og så også bidrage med dine erfaringer og din visdom. Altså have et ønske om også at dele ud af din viden. Og vi er her alle sammen med et fælles ansvar, fordi vi også gerne vil have, at arbejdet kan arbejde videre, eller gå videre, at nogen kan gå videre med arbejdet, og det er derfor, vi har de her post-its. Vi vil også lige holde i løbet af gruppedialogen, eller vi vil lige holde 5 minutters pause nu, og så efter de 5 minutter, så vil jeg fortælle jer, sætte jer ind i, hvordan gruppedialogen skal foregå.
Ja, ааллартеққингаалиссагатта исааруйорниаритси.
массаккитас эқиматтаккаарлини сулеқатигиинеқ уллуқеққарниссаттатунгаанут ингерлатиссаварпут. Nu skal vi køre en gruppedialog med temaet Drømmen om et stærkt folk. Og det er en gruppedialog, vi skal køre fra nu, så vi starter op og så ind til frokost. Der er 2 spørgsmål, I skal drøfte og besvare. I skal bruge 20 minutter til at tale om et spørgsmål. Så 20 minutter til hver spørgsmål. Og på samme måde skal I svare med 3 ting. Den her gruppedialog, der er formålet, at vi får samlet jeres styrker, at vi arbejder videre på jeres styrker, så jeg skal komme ud med nogle af de ting, I har. Det kan også være måske noget, vi ikke er så gode til, nogle svagheder, vi har, at de begynder at fylde for meget, så vi ikke har fokus nok på vores styrker. Så det er nogle af de ting, som vi håber, gruppedialogen kan hjælpe til at få styrkerne mere frem. Så det første spørgsmål skal I bruge cirka 20 minutter til. Så her er det første spørgsmål, og det lyder: hvad er vores fælles drøm og vision for Grønland og det samfund, som vores fremtid skal vokse op i? Og så det er det første spørgsmål, og når I så har svaret på den, brugt de 20 minutter, så er det næste spørgsmål: hvilke styrker og værdier definerer os som folk? Men det er det første spørgsmål, I skal starte med. Og noget af det, I kan bruge som inspiration til jeres dialog, det er ved jeres bord, men det står også, at vi har det op her. I skal lytte med et åbent sind, og som vi også har nævnt, at I fokuserer på det, der betyder noget, på det vigtige, at I trygt kan have en åben dialog sammen. Og så også dokumentere jeres indsigter på kreative måder. Så der har I mulighed for at skrive ned på de her post-its. Så det er nogle af de råd, vi kan give jer til at have en god dialog. Så det første spørgsmål: hvordan tænker I en drøm og vision for Grønland og det samfund, som I gerne vil have fremtiden skal vokse op i, ser ud? Og når I har drøftet det i gruppen, så skal I skrive ned ligesom før på en lille post-it. Hvis der er noget I tvivl om, eller nogle spørgsmål, så ræk bare hånden op, der står medarbejdere klar til at hjælpe jer. Så god gruppedialog.
Hallo, oqallissuarpaseruttor tusi akornusitaalerpassi. Qoyanaqaartaamat oqallinneq uumaarittigisim ingerlammat kisia am eqqaamalaarisi. Jeg forstyrrer jer lige nu, hvor selvom dialogen den kører. Jeg vil bare lige minde jer om også at skal skrive ned. Hvis I hører noget, I synes, der er rigtig interessant, så skriv for eksempel det ene vigtige ord ned fra den udtalelse. Så I kan vælge en for eksempel ved hver bord, der kan skrive nogle vigtige ord ned af det, der bliver sagt.
Hallo. Aperisaqariarmanuna erseqqissaatigilaarussullugu pappiaqqamut Vi har fået nogle spørgsmål, så jeg vil lige tydeliggøre. Det I skal skrive, det er, I skal alle sammen skrive individuelt. Altså der skal ikke kun være én. Så nu har I måske haft gang i en god gruppedialog omkring det her spørgsmål, og så kan I måske lige bruge lidt tid på at skrive ned på en post-it.